til den her video. I dag skal vi lave One Chest Only Challenge. Så nu starter vi Battle Royale, og håber I nyder den her video. Og hvis I gør, så like og subscribe. Og det her, det er en af mine venner. Sig hej. Hej. Og han skal være med i den her video. Alle sammen. Og vi har ikke fundet ud af, om jeg skal prøve at spille Minecraft endnu. Og afstemningen varer indtil på fredag. Okay? Så hvis I når at skrive, hvis der er flest Minecraft, så spiller vi også, prøver jeg også at spille noget Minecraft Let's Play. Okay? Så nu kommer vi ind. Altså nu er vi inde. Og vi må kun loote én kiste i gamet. Så lige meget hvad andet vi finder. Og vi skal finde en kiste, før vi må bruge den. Før vi må bruge noget loot. Så den allerførste kiste, vi finder ingen andet, okay? Så skal vi ikke lande her? Der synes jeg, der er ret mange. Der er cirka 2 kister. Nej, her der er 2 guaranteed legendary kister. Nice, så lad os lande der. Den ene, det er bare sådan en, der altid er der, den anden, den er nede en vault. Men det er bare sådan, hvor man lige skal lagt 3 på det. Sådan nogle minions, det er ikke så svært. Og alle sammen, den her video er, som I hørte i starten, er lavet og den her, det er på Hoftofts kanal. Og jeg er ny, så håber I kan lide min content, jeg laver på den her YouTube-kanal. Vil du have den første kiste, bare sådan den, der altid er der, eller vil du have den nede i volden? Ja, det tror jeg vil have den første. Ja. Vi kommer bare til at have nogle rigtig mange venner. Hvor er den her kiste henne? Du skal hakke den væk her. Vi er allerede skudt efter alle sammen. Shit, jeg blev ramt. Må jeg åbne den? Ja. Okay. Det er bare de der minions, dem skal du ikke til. Jeg fik en sniper. Shit, alle sammen. Jeg fik en sniper. Egentlig not too shabby. Jeg har bare lige brug for heals, fordi jeg har sådan. Du må ikke bruge den, der jo. Har du glemt det? Jeg har kun taget keycardet. Nå, okay. Altså, lad os gå herned. Og jeg må kun bruge sniper, altså, og lad os se, hvad du får. Jeg åbner legendary kisten først. Også en sniper. Altså, det er en sniper. Vi må godt tage healing for de andre kister. Vi må tage lige det healing ved lige det shot. Du åbner den der. Okay. Kom lige herhen. En scroll, må vi tage den? Nej, den må vi ikke tage, fordi det... Jeg kan holde på medkits. Har du sniperskud? Hvor mange har du? Jeg har 18. Jeg har 19. Så det er lige meget. Ja, så det lige. Okay, lad os lige se her. Der er en kiste herovre. Og prøv at forestille dig, at no-scope er en egentlig. Bare sådan 360 no-scope. Ja. Der er sådan en ting, hvor man kan købe healing. Skal vi købe lidt heals? Jeg køber 3 bigs. Hvad skal jeg købe? Jeg køber lige noget heal. Normal heal sådan der. Det er fint. Der er waterbending, den vil vildt det. Okay. Men det kan vi jo ikke bruge. Nej, det er det. Ja. Lad os prøve at gå op til det der tårn der. Og kigge om der er nogen deroppe. Det er egentlig, det er ikke så dårligt loot egentlig. Altså, vi skal også lille. Jo, min er også lille. Vi skal bare sørge for at holde os lidt langt fra vores enemies. Ellers så er vi fucked. Ja. Ja. Der er endnu en sniper. Er de blevet nemmere at finde? Det vidste jeg ikke.
Toget er her, men det må vi jo ikke tage. Jeg er heroppe for lige at se heroppe, fordi der er sådan en... Jeg tror, vi kan få nogle sniperskud. Der var ikke nogen sniperskud. Der er nogen, jeg kan høre nogen skyde. Ja, der kommer. Lad os prøve at gå ind i Reckless Railways. Der kommer til at være folk. Ja, og det er det. Vi skal blive heroppe på bakken og snipe dem. Eller vi kan gå op på den her bygning. Ja, det der, ja. Det er en af de spots, jeg godt kan lide at være. Og den eneste mythic, vi må bruge, er de der avatar makers, det er luftbendingen. Er det ikke rigtigt? Ja. Det er den eneste, vi må bruge. Vi må godt bruge Earth, hvis vi bare laver væggen. Men... Ja, det er det eneste, ja. Men vi tager kun... Men hvis vi tager kun luften. Okay, alle sammen. Nice, jeg har nogle... Sniperskud, nice. Lad os bare prøve at snipe. Lad os bare prøve at se, om vi kan snipe. Jeg ved det. Bil! Jeg tror måske, de pusher os, I don't know. Hvor er det den kiste? Den er her. Lad os se, vi må ikke tage nogen af gunsene. Der er minis, dem tager jeg. Må jeg låne en mini? Ja. Bare lige en. Og har du et big pot? Sådan der. Nice. Ultra flashes. Og alle sammen, jeg håber virkelig, vi vinder det her game. Gør du ikke også det? Jo. Okay. Tror du, der er nogen derinde? Altså, jeg kan købe en bounty. Skal du? Det ved jeg ikke, om vi skal. Okay, vi gør det bare. Hvor er personen er henne af den her vej? Sådan er deroppe. Tror du, synes du, vi må tage de der med clusterklingers? Nej. Okay. Og heller ikke EMP. Torvet er her. Toget er hen med mig. Skal vi hoppe op på det? Bouncyen er på vej hen imod os. Chucks. Jeg har chucks. Lad os gå op og tage high ground for, sådan så vi kan snipe dem. Er det ikke en god idé? Jo. Jeg har dem. Jeg er på vej. Okay. De er heroppe. Bliver snipet bagfra. Jeg ser dem. Jeg skal lige op. 116. Hvor er de? Ham dernede. Hvor er han? Det er bouncyen. Død! Han bygger. Jeg tror han ved, vi er sådan, kun er snapper. Nødt til reload. Jeg tror han pusher os. Han flygter. Så tæt på at ramme. 116. Godt. Godt! Yes! Vi fik ham! Skal vi se, hvad loot de havde? Vi må godt tage deres match og sådan noget. Ja, det er egentlig det eneste, vi må tage. Og heals, selvfølgelig. Guldbanan, den kan vi tage. De er gode. Ja, og noget guld er altid godt. Okay, han havde ikke så meget, vi kan bruge. Nogle minis. Okay, han er medkits. Nå, nice. Jeg har et medkit, så jeg kan holde på dem. Nej, ja. Jeg har 2. Okay. Altså, jeg har 10 salater. 6 minis, 2 medkits og 2 splashes, og så med sniper. Og hvad vi skal prøve at finde en bunker. Vi skal ind i et bunker, fordi så kan vi bruge et touch. Ja, helt klart. Men jeg har det ret fint med mit scope.
Ja, jeg har også det gode skud. Ja. Shockwave, dem tager jeg. Ja, jeg har flowberry. Ikke flowberry fish, men bare flowberries. Hvis der er en bunke 600... Oh my god, det er langt. Shit, de er meget. Shockwave, jeg har også shockwaves. Altså, Nice. det tætteste på, det er den dernede. Nu har vi begge to shockwaves, så de er sådan... De er rigtig gode, hvis man skal relocate. Er det ikke rigtigt? Det er jo, fordi vi skal jo væk fra folk, fordi vi er snipere. Så det er rigtig godt for os. Skal vi tage ned til den der bunker dernede? Min marker. Hvorhen? Med min marker. Okay, jeg skal lige ud af den her bygning. Okay. Jeg kaster min shockwave lige, når jeg er i fri, så jeg kan få mest ud af den. Bare talt beskyt vorten, inden sådan, så vi kan begge to. Og husk nu, vi må ikke tage noget lootet i den. Nej, vi må kun tage... Mats. Guldet mats og ammo. Og så må vi også ændre på vores guns. Ja. Jeg tror, jeg kan se cirka, hvor det er. Jeg kan se den. Kan du se den? Okay. Lige der. Ja, jeg kan gøre det. Der er nogen, der på den nu. Ja, snej. Det er en bot. Hvor er han? Han er her. Tæt på. Jeg skal reload. Og tæt på rammen. Jeg kan ikke ramme. Ramme. Jeg håber, jeg rammer på det her skud. Rammer ikke. Nice. Hvad havde jeg? Bare tag hans mats. Ej, han havde en lille SMG og en blå her. Men bare. Jeg tager lige snapskuden, for jeg mangler. Jeg er fuld. For jeg brugte lige lidt af dem på at ramme ham. Han var virkelig irriterende, er det ikke rigtigt? Han var sådan, fordi han var bare en NPC, men han var så irriterende, fordi han blev ved med at gå bagud. Der er nogen hernede i det. Ja, så er vi døde. Jeg åbner bare lige kister. Ja, jeg åbner bare lige dem og får XP. Lille shotgun. Jeg så også en lille SMG. det er så irriterende, at vi ikke må tage det. Har du fuld guld? Jeg er 4700. Okay, jeg skal bare lige ændre på... Nej, altså quickscoper. Det er det eneste, jeg skal. Ja, sådan der. Så er nu min done. Og er der noget heals her? Hey, tror du ikke, vi kan tage shield-boblen? Tror du ikke, den er god? Jo, den kan vi jo godt bruge. Fordi altså, jeg er fuld mets. Nice. Jeg har fuld brick, fuld metal. Bare farme nogle træer. Ja, men vi skal jo huske zonen. Sådan der, jeg er fuld alt. Hey, må jeg få... vi kan lige se noget, om han har nogle shockwaves herovre. Det havde han ikke. Altså, jeg har 6 medkits. Så hvis vi kører heal games... Ja, det tror jeg måske vi ikke... Jeg ved ikke, om vi er nødt til det. I don't know. Okay, det starter nu. Så er øen i gang. Vi er i top 20. Yes! Og lige nu synes jeg går godt alle sammen. Ja, vi er ikke med nogen på særligt tæt afstand. Nej, vi har picket dem op for langt. Skal vi tage op på øen? Der er ikke rigtig nogen grund til. Nej, det er der jo ikke, fordi vi kan jo ikke få lootet. Og healsene, det kan vi finde over det hele. Ja, så vi har jo allerede attachments. Der er miau. Jeg har 4 chucks, 1 banan og så 2 medkits og så nu 4 de der bubbles.
Altså, jeg har 6 6 medkits. De er oppe på, vi har nogen oppe på øen. De er oppe på øen, de har high ground, så vi skal lige bare lige sådan holde os lidt afstand. Okay. Lad os gemme os herovre ved den her. Det er et ret godt. Der er nogen. De kæmper. Og heldigvis er de lidt langt væk fra os. Skal vi snipe? Jeg prøver at se ham, hvor de er. Så kan jeg måske snipe dem. De er 2 sweats. Okay. Jeg kan høre dem måske. Jeg ser, hvis jeg kan se deres bygge. Jeg ser lige, hvis jeg kan få et godt skud ind på dem. Der er nogen. Okay, jeg kan se dem. Jeg er begyndt at skyde. Død. Lækkert. Jeg var så tæt på rammen. Du nåede 16 nu. Nice. Vi dræbte dem. Jeg tror måske de har noget. Jeg tror måske de har noget mats eller sådan noget. Ham der er Bix. Vi har ikke engang taget. Vi har næsten ikke engang taget noget skade. Ret nice egentlig. Jeg tager lige alle deres. Jeg har max sniperskud også nu. Nice. Ej, de har en legendary gun. Den må vi jo ikke tage. Men banan! Jeg kan tage bananen. Det er en ting, jeg kan tage. Vi er top 5 alle sammen. Skal vi bare gemme os i bilen? Nej, det tror jeg ikke. Vi er lige sådan. Altså, der er jo nogen med medaljon heroppe. Det er måske kan vi prøve at se, om vi kan snipe. 400 meter snipe. Bare lige reload. Ja, vi skal bare lige komme lidt tættere på, så kan vi prøve at snipe dem. Hold op, der har været switch dernede. Hvad er der jeg tror måske de er der stadig. Så bare gemme os heroppe, og de kan ikke se du har sigtekon der. De er der stadig, tror jeg. Lad os gå op på den der højere bakke. Der har vi måske lidt mere oversyn. Dem med medaljon, de er deroppe. Og de kommer hernede. Okay. Jeg kan se, de har airbending, vi fik. Det bliver måske lidt svært. Ja, de pusher. Nej, bare crouch. Jeg har set! No scope. No. Ramt! No-scoped. Han er no-scoped. Han er mythic. Bare gå helt tæt på ham. Helt tæt på, så no-scoper du ham. Nu er næsten uanset hvad. Jeg er 1 HP. Shit. Jeg har banan. Men jeg tror det er lidt. Kom nu. Alle sammen, vi prøver lige endnu et game. Ja. Og den her. Så lad os håbe, vi ikke får 2 sniper. Ja, det håber jeg virkelig ikke. Måske en shot vil være godt. Eller en SMG. Ja. Ej, ham der, han var altså også god. Fordi jeg ved ikke, hvordan han så os bare sådan. Knipser Emil. Og de begge to victory crowns. Så ved vi imod. Nu er vi inde. Og det er det aller sidste game, vi spiller i den her video. Så når det her game er færdigt, så er videoen færdig. Den her gang så lander vi her. Fordi altså, der er en guard chest. Skal vi lande der? Kan vi ikke lande der? Fordi der er en gud chest. En af de der guard chests. Jo, det er også. Okay, må jeg også godt få guard chesten? Jo. Jeg har lige gjort 1000 skade på en NPC. Med et magasin. Boogie down.
Altså, jeg ved, der også er en guard chest heroppe. Så skal vi lande samme sted, eller skal vi lande hver så sted og åbne guardkisterne? Fordi der er jo shockwaves i guardkisterne. Ja, jeg lander ved den blå, så kan du bare lande ved den lyserøde. Ved den røde, mener du? Ja. Så jeg hopper ud. Og vi skynder os hen til hinanden. Ja, det var at åbne god chesten og så hen mod hinanden. Fordi det var 2 våben i en god chest. Ja. Jeg tror, jeg har nogle venner. Jeg skal bare lige ned og åbne guard-chesten, og så er det en out of the... Og jeg har en deagle og en SMG. Det er faktisk virkelig godt. Jeg kommer hen til dig. Jeg fik en drumgun og en lille gatekeeper. Nice. Og en banan. Det er bedre end sniper, i hvert fald. Ja. Jeg er på vej over til dig. Jeg fik ikke noget rotation. Jo. Jamen det kan vi altid åbne kister for. Eller Hej. En blå SMG og en lille deagle. en blå drumgun og en lille, hvad hedder det, gatekeeper. Nice. Og vi må altid ændre attachmentsene. Den. Der er nogen, der skyder. Skal vi prøve at se, om vi kan prøve at dræbe den? Ja, vi skal bare se, om vi kan... Er der nogen dernede? Nej. Eller måske er der, men vi nakker dem. Ja, vi nakker, men vi må ikke tage ild med i fængen, desværre. Jeg har forresten jeg har nogle chocks. Ej, bunkeren åbner ikke her. Ja, men vi kan stadig lige loot her. Det er den her Chunk Junction 2.0. Jeg savner virkelig Chapter 2 og Chapter 1. Dengang Season OG, det var virkelig et godt season. Der spillede jeg ikke. Det var i hvert fald rigtig sjovt. Alle sammen. Fordi... Chug flashes. Nice, jeg kan holde på dem. Jeg holder også bare på dem. Okay. Jeg kan tage en af de her shield bubbles igen. Og så kan jeg åbne den her. Okay, shotty skud, som jeg ikke kan bruge. Kan du bruge shotty skud? Ja. Okay, så jeg har 8, og hvad mere kan du bruge? Jeg AR og shotgun. Jeg har begge ting her. Hvad skal du bruge? Jeg skal bruge sniper og SMG. Ja, jeg har ikke nogen sniper, men jeg har SMG. Okay. Går vi op igen herop og ser, hvad der er oppe i kisten her. Jeg åbner den lige. Sniper og SMG-skud her. Ja, Flowberry. Fizz. Der er også SMG-skud der. Nice. Ja, vi er goated. Okay, lad os prøve at se, om vi kan finde en vault. Ved du, hvor der er en anden vault? Jeg tror, jeg ved, hvor der er en, men det er derhen, hvor jeg landede. Der var en vault. Så prøv at følge efter mig. Kom lige herhen. Hop. Kom her igen. Bare følg efter mig. Jeg tror, jeg kan huske, hvor det er. Jeg skal bare lige herhen. Hver eneste gang, du løber tør for din Flowberry ting, så bare kom hen til mig. Sådan der. Jeg ser folk. Okay, skyd. Jeg prøver at... Jeg har close range og mid range. Navn på 20. Jeg dræbte ham. Han havde kun en grå af jer. Nice egentlig. Det var ret nice job. Det var virkelig også godt med deagle-arbejde.
Vaulten er det han. Drumguns, de er lidt svære at styre. Ja, Fordi men... de skyder lidt tilfældige steder. Ja, men min SMG har brug for noget accuracy, og den her Deagle har bare brug for at lige blive tonet lidt op. Så vi venter lige her, indtil den åbner. Og hvornår er det? 3. zone. Okay. Jeg hjælper også lige med at bygge. Jeg har ikke særlig mange nets. Jeg har ret mange. Jeg har heller ikke sådan super mange. Jeg har stadig noget. Der er nogen, der skyder. Jeg kan godt lige... Jeg vil gerne dræbe den. Er det okay? Jeg går lige ud og... Ramt. Jeg ramte nogen. Jeg kommer ned og hjælper først. Vi har farmet lidt med til. Der er 3 mennesker. Endnu en. Må jeg dræbe ham også? Okay, det du kan bare godt dræbe ham. Intet sådan specielt her. Måske, jeg tror måske vi ikke når. Der er nogen med medaljer, nogen med medaljen. Nogen med medaljen, pas på! Jeg sætter jer. Op på bakken, jeg lå. Brug for bubble, eller brug for et eller andet, cover et eller andet. Bare lige brug for at kunne reload for det første. Jeg har sådan. De kommer! De pusher! Brug for et eller andet måde at komme væk. Ja. Bare flygt! Jeg popper et BKG. Okay. Ja. Det er sikkert susmiffikken. Personerne. Løb på en eller anden måde. De følger efter os. Ja. Men så prøv en eller anden måde at duke dem. Gå til skråt. Og så prøv at se, om vi kan lede dem ind i en trap eller et eller andet. Hvor vi bare kan skyde efter dem. De løber væk igen. Nice. Det var et godt save. Lad os gå herind og se, om der er et eller andet, vi kan bruge. Manden er ikke hyret, vi kan høre ham. Ja, så lad os hyre ham. Så er han vores AR. Vores AR. Kan du høre ham? Man får så pik for det. Okay. Gå lige herop. Okay, er der noget? Der er ikke nogen kiste herop. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så er der sådan nogle... ja. Og der. Hvad er der? Og jeg kommer lige. De var godt nok nogle rigtig gode personer, det der. Nice. Jeg har max SMG. Kan du holde på de her skud? Sådan så vi har så vi kan holde mere end max. Der er nogen, der pusher. Vi har nogen på kornet. Vi har nogen på kornet. Vi har nogen. Han kaster granater efter dem. En nok. Okay, nice. De er her et sted. Jeg prøver at dræbe ham. Jeg knocker ham. Victory Crown. En med Mythic. Pas på bagved dig. Han flygter. Yay, Victory Crown. Måske får vi et Victory Crown win i dag alle sammen. De har luftbending. Den må vi jo godt tage. Yes. Og så, vi må ikke tage ildbendingen. Jeg tror, sommeren havde nogen. Ja, her. Yes. Hey, kom lige her. Kom lige. Fizzle. Det alle sammen. Fest. De
de løber væk. Nej, det var klasse. Det klinges. Jeg tror, det var Hvad er det der for en mythic? Det er vand, den kan vi desværre ikke bruge. Jo. Ej, de er ellers vildt. Der er skud. Vi har Victory Crown, det er en ret god. Har du også en luft mythic? De havde en hver. Nice! Det ligner, vi kører race. De er lige der. Skal vi skyde? Du dræber langt væk fra. Jeg er nødt til at dræbe langt væk. De er sweats. Ja, de sweaty angreb. 31. Hvide. Shit, ramt, low. Hvorfor Chuck heal? Jeg døde. Nej, jeg er kommet. Nice. Okay. Jeg tror, jeg kommer lige. Hans team, han havde en medaljon. Nice, men må vi tage den? Ja, det er jo bare healing. Ja, nej, det er healing. Det er ikke mere healing. Jamen stadig, det er bare ligesom et movability eller sådan noget. Er det ikke rigtigt? Den der skader 2 ekstra med snipers eller sådan noget. Nå. Så jeg har ikke en sniper, så jeg må godt til. Men tæller en deagle ikke? Havde intet af dem bare sådan noget healing. Jeg har intet healing tilbage. Jeg bruger bare min airbending. Der er ingen havde heals. Nej, det er det. Hvorfor er der ingen, der havde heals? Det er egentlig ret mærkeligt. Og så var de endda sweats. Sweats uden heals. Sweats uden heals. Det er umærkeligt. De har ikke sweaty uden heals, så er man ikke en sweat. Der er en person. Og han bliver destrueret af en gun. Og han er død. Skal vi lave sang nu, eller hvad? I don't know. Han er død. Jeg har max skud i alt. Der er en på mig. Kom her. Det var hans teammate, det var teammaten. Han er en teammate. Nice, han var nem, ikke? Ja, det var bare en bot. Ja, det var bare en NPC. Det er sådan... med. Der er nogen, der kommer. Seriøst. Og det er måske en sweaty. Det er sweat. Han ramte, han er... Shit. Please, dræb ham. Please, heal. Kom nu, mand, hjælp ham. Det kan han ikke. Det ved jeg ikke, hvorfor han ikke kan. Han er sikkert... han gider sikkert ikke. Har han heal, har ham der heals. Dræbte du? Er han knocked? Ja, han blev knocket. Der er medkit her. Der kommer nogen, der kommer. Nej, han er 1 HP. Han er 5. Jeg har taget. Død. Heal ham. De har mythicsene. De er så godt loot. Jeg tager siphon. Yeah. Jeg tager noget der kød, ikke til min banan. Nej, jeg har bare brug for noget shield. Det her game går så godt. Og jeg kan ikke engang holde alle de her skud. Nej. Og de har også en god ting. Den her deagle, den har været med mig i så lang tid. Og den har virkelig, hvis jeg ikke havde fået den, så ville jeg ikke have overlevet det der. Har du noget shield? Jeg har et big. Okay. Kan jeg... har du poppet det lige? Nej, okay, jeg popper det lige. Jeg har bare intet healing. Jeg tager bandage med, bare fordi... Okay. Vi skal se, om vi kan finde noget... Jeg tror, der er en kiste her et eller andet sted. Shockwaves.
Nice shocks. Prøv at se, om vi kan finde heals. Eller... Der er de der berries. Det er noget heals. Skal vi se, om vi kan komme ind i zonen? Ja, bare brug din nærvending. Vi brugte dem samtidig. Ja. Yeah. Whee! Der er endnu en NPC. Vi kan godt nok ikke kille hende. Der er sikkert heals her. Man kan få healing af hende. Ja, sikkert. Se om du kan købe noget. Der er også nogle big pots. Der er også et big pot hernede. Man kan ikke bare sådan lige... Jeg holder på bigs. Jeg popper lige et big pot. Sådan der. Nice. It's done. Minis. Okay, vi er sådan lige inde i zonen. Okay. Har du ladt alle dine våben? Nej, det gør jeg lige. Tak for at lige huske mig på det. Jeg har nogle flowberry. Er det det? Jo. Det er mig. Nej, det er den her vej. Der er kun 5 tilbage også. Ja. Boom. Meget lav busk. Ja. Har de addet en ny busktype? Den hedder små lave busk. Small bush. Ja, det findes der allerede. Der er en af de der vaults. Vi kan endelig få ændret på vores guns. Yes. Brug airbenden derhen. Okay, alle sammen. Nu er det. Vi er officielt vault-mennesker. Der er allerede lootet. Ja, det er jo lige meget, fordi vi skal jo bare bruge, det her. Det er det eneste. Nice. Drum mag med den her, ikke? Og det er bare lækkert. Jeg har bare brug for speed mag. Ja, og så ja. Det er fint. Mit loader er da fint. Det skulle ikke tune så meget. Er der nogen? Nej. Jeg skulle bare lige se noget. En kiste der. Okay. Så nu... Det her vand her er... død vand. Hvad for nogle medaljer har du? Jeg har Grimgate, hvor jeg får de der 3 hoveder uden at være i vand. Og så har jeg i Ares, som gør 2 ekstra damage med sniper af. Og har du så også Zeus? Nej, den er der nogle andre, der har. Nej, den ligger bare ude i stormen. Der er chuck flashes her. Okay. Jeg kan... skal jeg poppe dem her som movability? Nej, vi har allerede movability. Jeg tror, chucks er bedre. Jeg har 4 shockwaves, så jeg har bare ikke brug for dem, fordi jeg er airbending. Vi skal blive inde i zonen. Ja. Bare lige blive hjemme herinde. Og jeg troede lige, der var nogen, der skudte. Se, den der båd. Den er bare sådan... Hvor tror jeg, de andre er? Vi skal gå hen den her vej. Ja, vi tager vejen i næste zone. Hvor er der motorcykel? Nice, men ikke tage den, fordi så ved I, hvor vi er. Hun er airbending. Det var sikkert dem, du så. Bagfra! Nej, jeg døde. Min er om på 23. Shit! No. Hej, det var alt for den her video. Jeg nyder den her video. Så I har nydt den her video. Og som jeg sagde i starten, da Minecraft voten er stadig i gang. I kan stadig stemme, om jeg skal prøve at spille Minecraft, eller I skal bare blive Fortnite. I kan stadig stemme. Og det var alt for den her for Hoftoft kanal i dag. Vi ses! Vi ses!